Velkommen til Hotel Kirkboden i Verein. Hotel Kirkboden er et af højmarksrejsers egne hoteller. Det er også her, vores guider holder til. Hotellet er et 4-stjernet hotel med masser af charme. Og så er det også et af vores største hoteller i Verein. Samt det mest besøgte af børnefamilier. Hotellet ligger ikke langt fra liftsystemet. Og der kører skibusser hvert kvarter om morgenen og sidst på eftermiddagen. Verein er et af de mest eftertragtede skisportsteder i Østrig for børnefamilier. Og det hele foregår i de mest naturskønne omgivelser. Hotel Kirkboden har alt, hvad hjertet begærer af faciliteter. Der er underholdning både for børn og voksne, så man kommer ikke til at kede sig efter en lang dag på ski. Man kan for eksempel besøge hotellets bar, hvor alle er velkommen. Her er der mulighed for at spille kort, dart eller pool. Du kan også få varmen i vores sauna, infrarød kabine, eller i det hele taget slappe af i vores lækre wellnessområde og pool efter en lang dag på ski. Når du bor på Hotel Kirkboden, kan du sætte dig ved dit faste bord og nyde vores træretters menu samt salatbar hver aften. Det er også ved aftentid, at Højmarks guider kommer rundt ved bordene og svarer på spørgsmål og fortæller om vores mange ture, som for eksempel pistevisning, som er gratis og køres i 3 forskellige niveauer. Turboholdet, mediumholdet samt kaffe- og kageholdet. Vi er også meget stolte af vores picnic-tur. Her sørger vores guider for noget lækkert mad og drikke, samt god underholdning, så du og din familie rigtig kan hygge sig en dag i det fri. Her kan du også møde vores maskot Elliot, som kommer og underholder børnene. På Kirkboden er det meste af vores personale dansk, men vi har ikke skruet ned på den østrigske hygge. Højmarkrejser glæder sig til at byde dig og din familie velkommen.